Hej, vi skal lave en Ask Me-video. Nicky, han spørger Adam, hvad synes du om Mathilde? Og Mathilde, hvad synes du om Adam? Mathilde, hun er faktisk nice nok. I lige måde, Adam. Mohammed, han spørger, hvad synes I om mig begge to? Og er jeg sød som bror? Jeg synes, du er rigtig sej. Altså Ja. sådan, fordi at du er hyggelig om på gangen, og du vil altid hjælpe en. Det er nice. Ja, du er hyggelig. Mathilde, kunne du godt Adam? Nej, jeg kunne ikke Adam. Undskyld, Adam. Helt fint. Så skriver Mads, hvad vi synes om ham. Jeg kender ham ikke så godt, men han er sej nok. Jeg kan meget godt lide ham. Det er også din kæreste. Nej, Gud er det. Jeg vidste ikke. Her. Ja, jamen, den er langsom en lortcomputer. Du ser dum ud. Siger du. Okay, Camilla spørger, hvad vi synes om hende. Kender dig ikke så godt. Gud, gør du da så, du går i parallelklasse med hende. Ja, yeah, men altså, hun kalder mig hele tiden numse. Okay, jeg synes, hun er pissefed. Virker rigtig sød. Cecilie, min veninde, spørger, hvad vi synes om hende. Kender dig ikke. Hun er ligesom søster for mig, jeg har kendt dig hele mit liv. Sissel spørger, hvad vi synes om hende. Du er ret nice. Til tider lidt smådum, men meget sød. Sif spørger, hvad vi synes om hende. Nå, jeg synes, du er rimelig nice. Du er sej nok. Du er rigtig hyggelig med. Ja, hun er rigtig sød. Du kender hende ikke så godt. Jo, Sif, jeg kender hende godt. Har været hjemme med hende. Når Simon spørger, om vi har det godt. Ja, det har vi. Altid. Altid. Og så spørger han, hvad vi synes om ham. Kender dig ikke så godt, men du er sgu ret sjov, synes jeg. Han er en af dem, jeg stoler mest på. Camilla spørger, om vi kan lide kartofler. Dumt spørgsmål. Ja, men jeg kan godt lide kartofler. Det kan jeg også godt, men... Så spørger han Sofie, om vi savner hende på billeder. Det gør vi i hvert fald. Der er ikke nogen til at give mig hovedpine mere. Savner du hende? Nej, det gør jeg sgu da ikke. Nå. Når jeg ikke kender hende. Hvad synes I om mig? Hvem? Om hvad vi synes om Anne-Sophie? Du fucking griner. Ja. Om vi kan lide lever? Dumt spørgsmål også. Nej, det kan vi ikke. Jeg har aldrig smagt det. Så spørger hun, hvornår pigers patter er for store. Når de er lige så store som linses. Hvordan ved man, Adam, om en dreng kan lide en? Når de er søde mod en og sådan noget. Okay. Og ikke sparker eller slår. Adam, da Anne-Sophie hun gik på billeder, og du irriterede hende, var det så for at få opmærksomhed? Nej, det var det ikke. Seriøst. Okay. Elisa spørger, hvad vi synes om hende. Du er også rimelig grineren. En af dem, jeg stoler allermest på. Vi har det pisse sjovt i frikvartererne. Og vi kommer til at savne hende, når hun er færdig med 9. Jeg kommer til at savne hende rigtig meget. Hendes udseende er fra 1 til 10. 6. 7. Nej, 9. Hvordan ved man, om en dreng er forelsket i en, Adam? Har jeg svaret på. Nå, okay. Simon Flyndersø spørger, hvad vi synes om ham. Hvem er det? Det er ham, der er Simon Øsund. Jeg ved ikke, hvem du er. Han skater også. Nå. Lidt flabet, men rigtig sjov. Karoline spørger, hvad vi synes om hende. Det er ikke en ukendte heller fra manden. Du virker rigtig sød, men jeg kender dig ikke så godt. Laura spørger, hvad vi synes om hende. Laura, du er fucking grineren. Pissegriner. Hvem er jeres bedste ven og bedste veninde? Mathilde er min bedste veninde, og Mohammed Abradi, han er min bedste ven. Adam er en af mine bedste venner, og nogle andre drenge fra min parallelklasse, blandt andet Nassim. Og min bedste veninde, det er Cecilie. Altså, Sofie, hun spørger, om vi har søskende. Jeg har en søster, der er 1600 i Josefine. Jeg har Bastian på 11 og Mathis på 7. Emilio spørger, hvad vi synes om ham. Du skulle nej. Han er rigtig sjov. Amalie spørger, hvad vi synes om hende. Kender dig heller ikke. Du virker rigtig sød, når vi har snakket sammen og skrevet sammen. Hvad er vores yndlingsfag? Sløjt. Har ikke noget. Gider ikke skole. Vores yndlingsmad? Pizza.
McDonald's. Altså McDonald's, ja. Det bedste ved Venner. er det at så gå sent i seng og stå sent op. Præcis. Julie spørger, hvad vi synes om hende. Kender du ikke. Jeg vil rigtig gerne snakke noget mere med dig, end jeg gør. Vi har snakket sammen lidt på et tidspunkt, og jeg vil gerne snakke mere med dig igen. Hvad jeg synes om Adam, spørger Nikki. Igen. Ja. Adam, han er en af mine bedste venner. Min mor spørger, hvad vi synes om hende. Vinnie, du er fucking griner. Jeg så spørger, at du skal lade være at kommentere min status. Laura og Kjærsgaard spørger, hvad vi synes om hende. Sidder i medkommende. Har ikke nogen kommentarer. Katrine fra 8. D spørger, hvad vi synes om hende. Jeg kender dig ikke så godt, men du virker meget sådan sej. Jeg vil gerne snakke noget mere med dig. Oscar spørger, hvad vi synes om ham. Du er en af mine bedste venner. Jeg har aldrig talt Jeg stoler med dig. virkelig meget på dig. Har aldrig talt med dig. Min mor igen. Hvad synes I om, der er mennesker, der sulter i Afrika, og der bliver flere og flere hjemløse i Danmark? Det er rimelig nederen. Ja. Oh my god. Adam, havde du nogle spørgsmål? Nej, hvad hedder det? Kom nu. Jeg kan ikke se mig. Der. Den. Han har en lortecomputer. Min bror har en lortecomputer. Jeg kan i hvert fald huske en af dem. Nikki spørger igen. Mathilde, kunne du godt Adam? Det har jeg sagt, det kunne jeg ikke. Nå er det rigtigt. Ja. Jeg kan huske Mathias. Spurgte, om du godt kunne mig. Altså, du er ikke grim, men du er ikke grim, så sikkert. Jeg har så spurgt Lav, tror jeg, Ja. om vi var kærester. Nej, det er vi Det er ikke. vi ikke. Hun har en kæreste. Ja. Og han er fucking nice. Jeg tror ikke, der var flere spørgsmål, så... Nå, men det var det. Vi ses. Hej.